Det her er den vildeste kombo til en hvidløgs hot sauce. Blister Chishito and garlic. Hej, mit navn er Jonathan, og jeg har smagt på mere end 200 hot sauce, for jeg bedre kan hjælpe dig med at finde din næste favoritsauce. Jeg glæder mig til i dag. Vi skal prøve en sauce fra Angry Goat, der er lavet med Chishito chili og hvidløg. Men lad os se, hvorfor I skulle tage den med hjem. Wow. Saucen har sådan en god smag af hvidløg, og så denne her sådan lidt søde smag kommer også fra de her Chishito chilier, der gør den sådan bitter og balanceret på den helt perfekte måde. Jeg tror, den her sauce vil være sindssygt god til frityrestegt kylling, dips, måske noget salatdressing, noget grillet kylling. Den her kan helt klart noget. Hvad skal jeg smage på næste gang?